til Nishigashi Bunka Koko J-Popcon 2014! We're so glad to be here. It's an honor for us. We've met so many great people. En super fed stemning. Der er så mange glade mennesker. Det er rigtig fedt, at der er sådan virkelig fed attitude herude, og der er sådan, at alle folk er rigtig flinke. Det er rart at have nogen at dele ens hobby med i hvert fald. Det er bare rigtig hyggeligt, og man møder nye personer. Vi synes, det er rigtig, rigtig sjovt. Det er super sjovt, og der er sådan virkelig mange, der har den samme interesse. J-pop, der er altid noget at lave.